Farvel. Oh my god, jeg kommer til at skrive master i stedet for master. Jeg kommer til at skrive master i stedet for master. Det var det også. Hvad for en fisk? Det er helper. Oh my god. Reverb optager verdens værste IT-video. Sådan. Hvad er det? Ja, derfor skal I dislike den. Og så skal I også unsubscribe på grund af det her, det verdens værste video. Ja, det kan på grund af jer med. Jeg er stjernen i det hele. Hvad hedder din YouTube-kanal? Det er simpelthen for dårligt. Oh my god. Jeg har dog 30 subscribers, uden at gøre en skid. Men, ja. Hvad siger du til PvP? Hvad? Det kan jeg sgu da ikke love. Jeg er elendig til PvP. Jeg har ikke fået min nattesøvn. Så jeg tror ikke, jeg vinder. Nå nej, jeg kan ikke PvP, for jeg har ikke noget armor. Det kan vi gøre næste gang. LOL! Swap lige der. Ja, gør det. Pickaxe PvP. Nej, for jeg er ikke død endnu. Okay.